I dag der kommer jeg lige til at tænke på, jeg er nemlig ude at løbe en tur nu, og vejrudsigten har lovet regn hele dagen. Og nu er det sådan, det regner jo ikke nu. Så nogle gange så skal man bare lige kigge ud, og så se sit snit til at komme ud og lave nogle udendørsaktiviteter. Det kan være at gå en tur, det kan være at løbe en tur, det kan være bakkesprint, det kan være et eller andet. Enten det, eller så skal man i hvert fald ikke være sart. Fordi spørgsmålet er, venter du på regnen, så du har en undskyldning for ikke at komme ud og lave nogle udendørsaktiviteter? Eller er det fordi du venter på regnen, så er du en hård negl, så er du, fordi du er ligeglad med regnen? Det er et godt spørgsmål. Men i hvert fald, selvom DMI og vejrudsigterne, meteorologerne, de lover regn hele dagen, så er det altså ikke altid, der bliver regn hele dagen. Så er det bare et spørgsmål om at få kridtet skoen, kom tidligere afsted, i stedet for at sidde hjemme og vente. Vi ses. Kan du have det fantastisk? Vi ses på upgraded.dk. Hej!